Der er måske mange af os, der havde håbet på en opløbsstrækning på De Ville Banke. Ja, det ved jeg godt, der er mange, der har tænkt, men det er simpelthen umuligt at lave opløb med så stort et løb på De Ville Banke. Man kigger på ruten. Det blev en fantastisk rute fra, vi kommer ind i Sønderborg Kommune ude ved Gråsten, forbi Gråsten Slot, ind over Aspel, Nybøl, op til Dybøl, op over Dybøl og ned mod Sønderborg. Vi skal over den gamle bro. Vi skal langs med vores nye havnefront. Vi skal forbi Sønderborg Slot. Vi skal ud forbi Idrætshøjskolen. Vi skal hele vejen rundt om Sønderborg. Og så igen ind mod Sønderborg og have et fantastisk opløb på Augustenborg Landevej. Vi får fantastisk gode billeder, og vi får fantastisk meget tid undervejs. Så som borgmester og som hele Sønderborg Kommune, det bliver vel fantastisk, også når vi så de billeder af ruten, der blev kørt igennem her i dag. Jamen det gør det. Det blev en kanon oplevelse. Det gør det forhåbentlig for rytterne, men det gør det i hvert fald for os. Og man skal bare begynde at forberede sig på, at det her det bliver en oplevelse for livet i Sønderborg. Og vi skal jo alle sammen nu i arbejdstøjet, for det her det skal lykkes. Det skal blive rigtig godt, og det bliver det. Og vi kan jo faktisk allerede sige, at på torsdag, der har I faktisk et arrangement nede på Idrætshøjskolen, hvor I faktisk præsenterer ruten endnu mere i dybden. Og det er vel noget, alle kan komme ned og se, eller hvad? Det er åbent for alle, og det bliver rigtig spændende, når vi kan komme lidt tættere på de enkelte steder i Sønderborg, vi kommer forbi, og får nogle lokale vinkler på, hvad det her det betyder, og hvor er det, man kan få de rigtig gode pladser, hvor er det, man kan lave nogle små events osv. Og det er jo det, der skal foregå nu de næste 17 måneder. Vi skal have alt de her ting planlagt.